Ej, vi har ikke engang fået lov til at knæppe et svin endnu. Bare. Velkommen til, folkens. Er du der, Stavl? Ja. Vi skal starte en ny episode her på en server, vi har lavet. Hvor at vi skal simpelthen bygge vores landbrug op fra bunden af. Så vi starter egentlig her med at bygge vores firlængede store bondegård. Og herefter skal vi have bygget nogle svinestald. Det bliver rigtig hyggeligt. Det bliver fucking godt. Vi har allerede lavet en model af den måde, som det skal stå på. Vi har allerede et fundament. Ja, og fundamentet herover er således bygget. I kan også se, at der skal være en firlænget gård her. Så vi skal egentlig bare i gang. Skal vi ikke starte, Ståle, med at bygge alle de her pæle, der er her? Jo. Hvis du tager den anden side. Hvor fanden bygger du dem så høje? Det skal kun være... Sådan der. Det skal kun være sådan den her, ja. Jeg tænkte, hvad fanden er der fuld? Det er du måske, eller hvad? Ikke i dag. Nå, ikke i dag. Det var da sådan lidt kedeligt i dagens anledning. Det må vi finde en anden dag til. Der skal vi spole om morgenen og alt muligt. Det er lige meget. Det er, sgu, det er mig, der mangler nogen herovre. Vi skal faktisk også have fundet ud af, hvordan taget skal vende. Det ser meget fint ud, jo. Nå, jamen, der skal jo være noget i hjørnerne. Fordi der holder den her model jo ikke. Åh. Jeg bygger bare det der hvide. Det var den går. Vi bygger den, hvad kan man sige, hvid til at starte med, eller hvad? Ja, den nemmest. Og så sætter vi de andre ting på bagefter. Ja. Og der skulle allerede ske en del. Fan, var det, jeg tænkte på? Vi skal have... Se, så går jeg i gang med det her. Den bagerste facade her, den bliver bare helt hvid, tror jeg. Hvad for en? Den bagerste her. Jamen, der skal jo være en dør ud, jo. Men det er fint nok, du bygger den sådan til at starte med. Jeg tænkte, vi kunne lave sådan en bagdør. Ja. Så man kunne komme ud til vandet der. Så skal der være sådan en lille terrasse. I kan se, folkens, ud til vandet der. Det bliver helt vildt hyggeligt gård. Og så på sigt, så skal vi have vores svinestald liggende herude bagved. Hvor vi skal have konventionel landbrug. Så vi kan få os en masse svin. Du kan godt se, at jeg er gået i gang med at bygge selve taget, ikke? Ja. Så skulle alligevel lang tid. Det er fandme en stor bygning, det her. Ja. Det var sgu ikke sjovt at være bunden i gamle dage. Nej. Ja, de havde det fandme hårdt. De skulle bygge... Halmen, den skal ligge fucking besværligt, mand. Jamen helt seriøst, den skal virkelig ligge dumt. Den skal ikke ligge sådan, den skal ligge sådan endnu. Og der skal ligge, hvor mange baner? 1, 2, 3, 4.
Jeg skal fandme med trimmes noget halm inden under taget bagefter. Kan jeg godt lige love dig først, du. Det ser okay. Meget fint ud. Hvorhenne? Det herovre. På hjørnet? Jamen prøv at se, den her den går op i sådan to. Så jeg ved ikke, om man skulle sætte sådan en der i stedet. Yeah. Eller så skal man sætte sådan en firkantet en her. Sådan en slap. Det kunne man nok. Sæt en slap. Ej, jeg tror den skal... Jeg tror vi skal have en, der er... Sådan der. Tror du ikke? Så den kommer op og dækker halmen helt. Mhm. Men det gør det jo ikke ved nogen af de andre. Jo. Så der hvor du er på slap, nej. Men det gør den da. De kommer da helt op og rammer toppen her. Jeg bliver lige nødt til det her. Spasser din computer igen, eller hvad? Ja. Jamen, skal vi ikke sige, det er et fint hjørne, det der? Wow! Der var der tæt på at dø. Jeg skal lige tage højde for det der med, når man logger ud og husker... Fuck, det går hurtigt, Ståle. Jeg kan slet ikke følge med, fordi du er så hurtig. Hvad fanden har du også lavet? Nu kan jeg jo ikke se, hvor jeg skal sætte den der. Jo, det kan jeg godt. Ja. Hvorfor har du fjernet dem inden under? Nej, det har du ikke. Og nu må du lige. Det er ikke, hvad min skyld det hele. Der skal være de her. Ja. Det må du eje for at glemme. Så må vi lige rette tilbage efter. Ja. Jeg skal også have gjort det sådan 100% ens i begge sider og sådan noget pis. Bare indvendigt. Ja. Det er sgu ikke let at være swine på den. Ingen gang er i gang med den. Ej, vi har ikke engang fået lov til at knæppe et svin endnu. Bare. Bum bum. Det går stærkt nu. Det er nemmere, når man bare lige laver sådan, for kan man sige, et enkelt lille element ved hvert sted ad gangen. Ja. Okay, hvad er det galt der? Når man taler om solen, ikke? Sådan der. Og så på den indvendige side, det har vi måske allerede fikset. Har vi? Skal i hvert fald vende den her vej. Det er også irriterende, at det er så svært at placere de halmballer der. Ja, de der streger, de fucker bare en der. Åh, fandme. Sådan der. Og det kræver lige lidt alligevel at lave de der hjørner ens. Ja.
Jeg skal lige have lavet kunsten efter det. Men det er nu, der sådan skal finpudses jo rundt omkring. Så det bliver rigtig smukt. Du skal stå, vi skal lade her også. Ind i midten. The big entrance. Indgang her. Der skal jo være væg her. Åh, jo, det. Eller skal der ikke det? Jo. Og så her, der skal man kan sige. Selve hovedbygningen, Ståle, den skal være en etage højere end de andre. Bare. Hvad? Ja, så bare indeni, der skal lige være en blok højere indeni. Det skal være træ. Altså trægulv? Ja. Skal det så være den lyse farve, eller hvad? Ja, det kan jeg bedst. Birk? Ja. Jamen, det er også sådan, så. Fuck. Det var der ikke nogen, der så. Der er allerede kommet sådan en fætter derovre. Hvad siger du? Der er kommet sådan en fætter. Fætter. Fætter Ilion. Nå, sådan fætter. Åh, han gav mig en ben. Jeg fik fandme også lidt skud med min superbue. Han gav 5 ben. 5 ben? Ja. Det havde været godt for hunden, hvis vi havde en. Vi skal have en hund. Skal man egentlig ikke have det? Og man skal også have fucking mange katte, når man bor på sådan en gård. Ja, det stiger bare af. Det skulle da ud i gården, det skal da ikke være inde i huset. Det kan vi jo bare af på det. Nej, det er trofaste companions, de smutter ingen sted. Vi kan jo bare binde dem fast. Har du intet hjerte, eller hvad, Ståle? Vi kan få en guardian. Vi skal også have fundet ud af, hvor der skal være vinduer. Åh. Oh. Ståle. Ja? Vinduer. Hvordan er det, det så ud på modellen, kan du huske det? Okay. Der skal være sådan to imellem. Noget, der kan det. Åh, der. Mange kan. Der, det er en lille misik. Der. Løber væk. Der. Løber misserne væk. Prøv at se. Så er der nogle dårlige katte. Fanger med lasso. Der skal være fyldt med vinduer i sådan hovedbygningen. Og hovedbygningen bliver nok nødt til at gå helt ud. Miskan væk. Jeg har ikke set dem. Ja, der. Med henhold til væggene indenfor. Og det bliver flot, det der. Det passer sgu meget godt ind. Er du faldet i søvn, Ståle? Nej, det er fordi, jeg er ved at fange en kat. Du er ved at fange en kat, siger du? Jeg er klar, hvor hurtigt den er. Sådan der, der fanger den. Det kan jeg godt se.
Åh, en lille viser. Det var sgu da en lille en, er det ikke? Jo, det er en lille miskat. Nu må du ikke... Kan du godt lide de der bjælker, jeg har sat foroven? Det ser faktisk meget fedt ud. Jeg tænker så taget, det skal være en tak ekstra op. Hvis du forstår, hvad jeg prøver om. Mm. Det er sådan noget der. Kan den flyve? Ja, ja. Om din kat kan flyve? Hvad skal den hedde? Tom. Tom? Tomcat? Det var du sgu ikke i tvivl om. den er fandme livlig. Og den spænder bare rundt. Tomcat. Nu har jeg bundet den fast, den pæl. Nej, den er ikke stik af. Ind i gården, eller hvad? Mm. Åh, dejligt. Næste episode med Svinestarlen, den bliver altså også god. Mm. Hvis det bliver næste episode, selvfølgelig. Det kan godt være, vi finder på noget andet, jo. Det er ikke til at vide. Jo. Oh. Du er stille, dit. Hvordan gav du dem egentlig navne? Du tager et name tag. Ja. Og så skal du bruge en bolt. Bolt? Jeg kan sætte en her i hjørnet. Ja, en på engelsk hedder det en annual. Sådan en. Og så kan du rette navnet på den. Hvad skal vi putte op som loft? Skal det være nogle mørke brædder, eller hvad? Der er noget en tom. Vær stål. Ja. Nogle mørke brædder, det lyder meget. Jeg tror, vi tager dem her. En lille misset kat. Så du har helt mistet fatning i projektet for den der kat der. Mm. Jeg har sat nogle vinduer, eller hvad? Jamen, jeg har faktisk allerede sat... Nå ja, du må godt tage noget glas i. Husk, det skal ikke være de der firkantede, det skal være de der flade der. Vi skal jo lave nogle kyllinger derude. Det tror jeg Tom bliver glad for. Ja, det tror jeg han gør. Åh, oh, fuck! Jeg kan lige så lægge taget igen. Der er sgu da noget af kattebur, du får lavet der. Den er jo bare overfækker, ikke? Bare vind igen. Men kan den ikke kravle på væggen, eller? Det er en kat. Men ligesom edderkopperne. Nej. Hvorfor så var livlig den er? Kan den hoppe over det der? Nej, helt vildt. Kunne du ikke have sat det der bur herover i hjørnet? Hvis nu er lige... Nej. Prøv at se her. Det havde passet lidt bedre, hvis den havde stået. Jeg er simpelthen tør at binde den op. Så mister du den. Jeg er klar til, om nu skal du flyttes. Ja.
Ah, oh, fuck. Den løber. Det er det, jeg siger, det er en livlig kat. Hold da kæft. Ja. Åh, helvede. Er det ikke nær bare at kravle? Øj, ja. Kan du ikke? Så. Sådan, Tom. Hvor fanden? Ja, sådan er det at være en slem kat. Åh, oh, fuck. Hvorfor er han slem? Han stak af. Åh, oh, fuck. Fuck. Jeg kan følge den her herover i det her hjørne, synes jeg. Står den sikkert lidt bedre. Der blev lige pludselig ret mørkt herinde. Der er et eller andet game med den her hund. Den er helt hvid. Røde øjne. Røde øjne. Ginger hund. Nu stikker den af. Hvor fanden stikker alle sammen af fra der stål? Hvor fanden er han? Og der. Der render en kat rundt her udenfor. Sådan en stor en. Kom så. Hov, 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 hov. Så må den dø jo. Nej, lad være med at slå den ihjel. Nej, stål. Ej, den så da syg. Den havde røde øjne, der var syg. Det var måske den bare havde... rabies, den havde, og havde brug for lidt kærlighed. Se, det er en side. Vil du ikke have ben? Åh. Oh. Nu er der en creeper inde i vores hus. Hvad sæt der? Kan man tage en snor på en creeper? Jeg kan prøve. Nej. Vi var branden. Hvad er vi? Springer det, springer halvdelen af huset i stykker. Fuck. Ej, stå. For fanden, mand. Jeg tænkte, fandt kul til os. Ja, fuck kul lige nu. Hvor fanden stå. Kan du ikke lige reparere det ude på? Jo. Men jeg troede ikke, der ville springe, bare ved at sætte ild til den. Det er vildt. Det er ligesom dynamit jo. Der var heldigvis ikke noget af taget, der blev kigget i stykker, gør der? Ja, nej, heldigvis. Det var fandme det sværeste at bygge. I skal have pudset hunden på den. Ja. Hvad hedder hunden? Det hedder... Rolf. Rolf? Vi skal også, når vi er færdige med byghuset, så skal vi også have lavet noget til hest. Ah. Jo, fordi når vi rider over for vores hus her over til gården, så skal vi jo kunne sætte hesten et sted, jo. Det går jo ikke, hvis de løber frit. Jeg har lige lavet til flere vinduer. Så, nu hedder den Rolf. Stærkt. Må ikke stikke af, Rolf. Sætter du vinduet i? Nu kommer jeg til at gøre det forkert, fuck. Altså, når jeg sætter nu vinduet. Sådan skal det se ud, skal det ikke? Jo, det skal det. Muligvis. Det ved jeg ikke. Nej, måske. Du kan se, det er jo herinde. Det er jo hovedbygningen. Det er jo her, hvor vi skal have værelser, stået. Vi har jo et hus, så skal vi ikke have nogen værelser. Det skal vi sgu da, når vi er herude og arbejde med svinene.
Løber hunden ikke nogen steder? Nej, altså den test set. Det vidste jeg ikke, man. Sådan er det at være kat, Tom. jeg tænkte her i den anden side, Ståle. Der går vi smide nogle høns hen. Ikke nogen høns. Hvorfor ikke det? Jeg hader høns. Høns. Vi skal have en enkelt eller to. En. Så skal der lige være en dør der. Hvordan? Hvor fanden er det, man finder dem henne, og hvad alt de hedder? Ståle, kan du huske det? De der. Hvad for nogen? En dør. Hvor? Jeg har fundet en nu. Hvad skal han hedde? Karl. Karl? Giver du den navn? Jeg synes, det bliver efterhånden en ret fed gård, vi har her, Ståle. Ja. Vi skal have noget lys. Vi skal også vi skal have lavet en indgang. Det kan jo meget. Det er jo navn, man. Jeg tænker, at de skulle være her. Åh, prøv lige at gå ind her. Prøv lige at gå ind der, Ståle. Nej, her, kom ud i gården. Prøv lige at gå ind der. Og lige sige hej. I sætter hunden til at dræbe dem. Nej, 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 lad være, Ståle, fordi så springer creeperen. Hvor er du? Nej, creeperen går ud nu. Tak den. Hunden, den ejer den der skelet. Nej, men jeg har slået creeperne ihjel nu. Gør hun. Men tror du ikke, det er fint nok, hvis vi laver indgangene sådan? Hunden hoppede ned i vandet til den der... Fuck, jeg tror, folk drukner. Synes du ikke, det er stået? Er lige gammel red hund, den er ved at drukne. Det må den bare da være med. Nu kommer jeg til at lugte både huden. Bam. Hvad for noget tag skal vi have her? Du. Rolf Nagten. Har du navngivet ham? Ja. Han hedder Rolf. Det er altså et spændende landbrug, vi får her, Ståle. Jeg kan bare mærke det. Er skøden? Nagten. Faktisk er sjovt ud. Var det smukt arbejde? Puha. Den nakker alle skeletterne. Den jager dem bare. Bare sørg for, at der ikke er nogen creeper. Prøv at komme ud og kigge. 2 sekunder. Den kan godt lide ben fra... Hvorhen er den? Den er ude på øst... Østland. Herovre, se mig. Jeg tror bare, jeg flyver. Hvor? Der er helt herovre. Nå, der. Inde i skoven. Skal der holde styr på Rolf? Den kommer lige så snart, den er nakket. Hej Rolf. Den går hen til mig.
Ja, der er sgu mange kills, den hund der. Det er jo sådan, en hund skal være på en gård, jo. Åh, Karl, og du er stadig med C. Det kan jeg godt lide. Den er stæver til Karl, jo. Ja, men han bliver glad for det, når han bliver voksen. Og han bliver sådan en rigtig voksen hane. Nu sætter du dig ned. Hold. Du skal ikke stikke af igen. Jeg kommer herover. Stål, jeg kunne godt savne din assistance. Jeg skal lige på toilet. Ja, folkens, så kan I se, så er det mig, der bare skal lave det hele. Og oh, fuck. Og så går det hele i stykker, selvfølgelig. Sådan der. Så sgu lang tid at bygge en gård. Men udover det, hvis I sidder og ser med nu, så synes jeg da, I skal gå ind og subscribe på min kanal. Abonnere på den. Jeg er faktisk kommet helt op på 56 styks. Hvilket jeg synes er utrolig vildt. Det var lidt fucked up her i hjørnet, kan jeg se. Men altså 56, det er sgu sindssygt for mig at komme op på så mange allerede, synes jeg. Det har sgu passet meget godt med, at jeg har fået cirka en om dagen. Det er helt vildt. Så det skal I fandme tak for, jer mennesker, der faktisk går ind og abonnerer. Det sætter jeg sgu stor pris på. Kan jeg stå lidt tilbage. Fik du skudt med raketten? Nu er... Kan du ikke lige reparere taget lige over mig? Jeg kom til at ødelægge lidt af taget. Nu blev Tom stor. Ja, du er lige ved gamet. Ja. Tom er blevet stor. Det skal fejres. Så reparerer jeg kraftet med selv taget. Sådan der. Prøv at gå ind i stallen herinde. Det er mørkt. Jamen, vi skal have et stengulv på. Jeg ved bare ikke lige, hvad for en stengulv vi skal have. Det skal nok ikke være det samme som ude i gården. Ja, det her. Nu har vi ikke engang lavet det færdigt herovre. Karl har lagt et æg. Er det rigtigt? Skal du være far, Karl? Skal vi plante det? Smid det ned. Smid det ned. Nej. Det var en fugl. Sgu ikke far alligevel. Det kan være, han skyder med løs krudt. Det havde været lidt mærkeligt, hvis det var en han, der havde lagt. Det skal man aldrig sige. Ja, du har en fisk. Du har en fisk. Om Karl skal have en fisk. Tror jeg sgu ikke, han gider. Nej, hvad den hedder? Tom? Tom? Det kan da godt være, du spurgte Karl, om han skulle have en fisk. Det lyder da ret lækkert. Og vi er gode venner. Men vi skulle være at være noget ret langt med gården, Stål. Ja. Jeg synes sgu, det bliver meget godt indtil nu. Vi skal have lavet nogle vinduer foran, kan jeg se. Ind til stallen. Men, skal vi brænde vores... Hvad den hedder? Den her nede. Vores gamle gård. Vores model. Ja. Den skal helt sikkert brændes ned. Jeg skal bare sørge for, at den ikke rammer vores anden. Men vi skal jo til at runde af, Stål. Ja, vi vil.
Så alle de mennesker, der ser med, de skal altså tusind tak for det. Og som jeg sagde før, så må I meget gerne gå ind og abonnere på kanalen. Og I må også gerne gå ind og abonnere på Ståls kanal, for han har faktisk lige oprettet en. Der var ikke nogen videoer. Nej, men det kommer. Det kommer der. Det er en sikker. Men tusind tak til de mennesker, der ser med jo. Nu skal jeg lige præsentere min kanal. Hvad bliver det? FIFA? Ja, FIFA, Ultimate Team, nogle hold, nogle mål. Og så noget, måske lidt Far Cry og Call of Duty. Du lover meget. Og så bliver det PlayStation, højst sandsynligt. Ja, du skal bare lige have købt den der til at optage med. Ja. Elgato, tror jeg det hedder. Nice. Så skal den nok blive godt. Jeg lægger i hvert fald et link til din kanal, du. Men tusind tak fordi I ser med. Og følg med næste gang, vi fortsætter den her episode. Eller serie hedder det. Tusind tak. Hej hej.